Og velkommen til. I dag der spiller vi The Flawless Lava. Og det er simpelthen den gode gamle version, hvor man faktisk har våben, og man ikke skal kaste med dynamit og C4 og fisk og alt muligt. Og det er duo, og vi spiller sammen med Nufi. Og det gik semi. Altså vi vandt det game, men det game vi vandt, det var sådan lidt. Og så var det sådan lidt mere skuffet efterfølgende. Men det er sgu stadig hyggeligt. Og det er et dejligt game, og jeg kan godt lide det. Det kan jeg. Så enjoy. Sidst vi spillede det her i squads, dengang sådan en time efter, så læste jeg på Twitter, at I havde disabled balloons. Og så tænker man måske, er det fordi, man tænkte, det var for strong? Nej, det er fordi, hvis man brugte den sammen med ham, det der laserbeam skin og hans backbling, så lignede det, at kameraet blev kvalt. Nej! så er de disabled på grund af det. I dag er våben med, tror jeg. Ja, der ligger våben i lobbyen. Det gjorde der ikke et andet, gør der? Tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved, om man så stadig løber hurtigt med pickaxe i hånden, ligesom man gør det andet. Det gør man nok ikke. Nej, men det er en ret cool feat. True. Det kunne faktisk være meget fedt. Altså, så skulle de måske bare gøre, at man skal ikke løbe langsommere med våben i hånden, end man gør nu i hvert fald, men det er en lampe. Ja, jeg prøver men, rigtig meget at markere det, men det kan jeg ikke. Men de kunne godt gøre sådan, så man løb lidt hurtigere med sin pickaxe i hånden. True. Så længe man ikke løber langsommere med våben i hånden. Ja, okay, man løber samme speed. Redeploy, det er nok ikke dumt at have med. Nå, den lever ikke. Jeg blev lige vant til, og jeg troede det var en pump. Nå. Pokémon! Wait, what? Oh. Ikke dumt, der er nogle andre, og der er en lama derovre også. Er det måske den, du så? Nej, jeg så din, fordi du markerede den så voldsomt. Der står en af chiller her. Man kan jo se den fra... Den kan ikke finde ud af at sidde i stolen. Vent lige. Det skal jeg lige se. Så den er sat sig ved siden af. Ja, han er ved ham i min boks. Er en rifter? Kan jeg ryge op i rifter? Nope. Okay. Jamen, de var der begge to. De kommer bare til at heale, så kommer de efter os igen nu. Men, jeg var også lidt dum der. Jeg havde rendt bare rundt med skjold, uden at have droget. Nå. Jamen det var også, vi skulle jo se lagmanden. Jamen det er det. Men du tog den bare. Ja, jeg tænkte, jeg er nødt til at huske nogle mats. Ja. Han gik ikke noget. Han kom ikke under. Altså, okay. Det er det værste game, jeg nogensinde spiller. Ja. Okay, man kan have flere mats i det her også. Der er fuld mats næsten. Hvis det er, du skal have nogen. Jeg ved ikke, 20. Der er en lama der nede også. Okay, det går, der er ekstra lama i det her. Det er det nok næsten. Ja. Det er ikke match, der skal... Ja, jeg blev one-shot. Jeg havde 1-0 liv. Ja, der er to. Edit for de noobs her. Ja. Åh, han er low. Ej! Okay. Han er... Ej, det er sådan, skal han på. Overvejede det, fordi jeg stadig outrunner på inden. Og så kan jeg komme til at ramme den. Er der også lama der? Jeg tror, der er masser af lama i det her. Ikke masser, men der er i hvert fald flere end de normale. Pokémon! Kan du have lige hype om der? Nej. Hvad er det? Nej. Jeg hader den her shotgun, den er virkelig dårlig. Og spamme meget. Ja. Der havde været nogen her. Ja, men jeg har godt hørt, at ligesom der er noget i huset, der mangler, der er noget, der sprang i luften. Så må der have været folk. Den er en gist. Ja. Den er her. Nope. Så fik vi det lige clear det. Der ligger med... der er lava. Nej. Det er ikke en lava, det er bare det. Jo, der er lava. Kunne kig ned i kælderen. Der er sgu da også snap for søren, okay. Jeg kan også lige se det på mappet, at det bliver det lidt rødt. Ja, det er det. Og nu har jeg 40 skud. Let's go. Ja, så skal vi i hvert fald lige op på den bark der. Jeg har ikke lyst til at begynde at spamme for folk, fordi jeg ikke har... Og kan lige så stille derovre. Knocked. Det er Man United. Okay, det var derfor, kom det var igen! Det var derfor min ikke ramme, fordi du nok om først. Det er sgu Manchester United. Og man kan også se vulkanen i baggrunden gå i eksplosion, eller eruption, eller hvad fanden man nu kalder det. Det kan jeg ikke se, hvor er det. Det er udsød øst, den her stop. Ja, du kan se, den ryger lidt. Og der, nu gør den igen. Hav. Kan du lade være United? Ja, jeg kan have en hard. Åh, der er skud. Nej!
Jamen, så vi skal ikke spraye på noget i hvert fald. Nej, men vi skal jo lige over. Se mig der. Gå ind. Du løftede lige bare det. Wait, what? Jamen sådan, du skal behandle mig med pæn nu, for ellers gider jeg ikke være med i partiet. Du joinede min lobby. Nå. Hvad fanden sker der? Ja, tilbage. He back. Ligesom trollen Breben. Yes, he back. Aha. Okay. Ja, ellers to stykker her, hvis der var. Jeg løber op med smoke bombs. Jeg ved ikke, hvor man får mig, altså. Du får intet ud. Men de skal med nu, Fi. Hvis du finder en shotgun, uanset hvad for en der er, så kan man bare sige, kan sige til. Ja. Den er blot, fordi ja. Det her det er en SMG. Og så kunne egentlig godt lige bruge et bål, hvis det endelig var. Der ved du, hvor der er. Den brugte du to gange den anden dag. Nede i dalen. Jo. Jondalen. Jondalen. Der er der en larm. Ja, der er 100% flere lag med det her. Jeg kan ikke passe det. Nå ja, det er et bål dernede. Jeg skal nok ikke komme dernede nu. Nej, det er nok en dum idé. Det er andre, der har taget noget. Jamen, der er ikke det. Ja, vi bare crack her nu. Og kan du tage en skud? Kan du nå det? Nej. Jo. Okay, okay. Det er meget lave, man. Skal det mere end det andet? Det er lige en masse garbage, der. Ja, jeg synes, det skadede en del. Ellers så var jeg blevet ramt, men det synes jeg ikke, jeg var. Det går godt skadet mere. Boing. Wait. Nej, jeg er for langt, det der. Det ved jeg, så nok giver mig en sniper. Jeg kan ikke... Det er desværre sådan sick, hvor den lander henne. Hå, jeg skulle måske begynde at bygge med noget andet. Nej, alligevel. I virker ikke her nu. Så sidder vi bare her. Hvad for nogen? Jeg kan ikke ramme. Jeg kan ikke ramme. Jo, det var måske fint nok. Vi kan godt lige lidt sætte derpå. Se! Død? Okay, færre nok. Okay, så jeg skal bare skudte efter, hvis du prøver at... Okay. Det er jo også svært at vide, at man skal skyde til folk. Altså, hvad skal jeg vide fra? Det var bare et. Ja, det skader 15. Okay, jeg kom slet ikke lige så langt som dig. Jeg dør kønne. Nu fik jeg... Jeg kommer over. Jeg er helt nede på den. Ja, nu at rest dig her, det bliver spændende. Nej, vi kravler bare lidt længere. Ej, jeg tror, vi kan nå det. Nej. Nej, kønne. Jeg siger nej. Det kan vi godt. Kønne, jeg siger nej. Det siger jeg ja. Kønne, du skal... Det er slet ikke close. Overhovedet ikke. Se, det var for at lokke dem tættere på, fordi nu bliver det nødt til at angribe, fordi de er nødt til at hold! Han smittede åbenbart også, lagde med. Jamen, helvede. Og han er ikke noget redeploy. Vi skal lande i nogle af byggerne. Hej, kill, win, woo! Men fuck, det lave skadet meget. Og så når man bliver ved med at bounce fremad, jeg kunne da slet ikke finde noget at stoppe i hvert fald. Ej, jeg følte, at i det andet, der skadede den sådan 5 per tick i stedet for 15. Ja. Men man har så også flere mats i det her, eller kan holde flere mats til at holde sig op. Det kan du også ja. Det kan jeg. Jeg kan godt være flere mats. Jeg vil også gerne have nogen, der våbner her, vil jeg sige. Det, noget, du får en shotgun? Der var en på ham der, jeg dræbte der med mit one shot. Men jeg tog den ikke op. Jeg tænker, også. Vi lander Coral. Vi Hunters. Oh. Der er en med mig, han har sikkert fået en chok. Nej, han launcher. Nej, wait, what? Nej, wait, what? Hvordan kom her? Hjælper mig kvinde. Okay, det er bare roligt. Jeg er en smoke. Jeg er rigtig god i smokes. Så jeg finder ham lige om lidt. Jeg rammer ham igen. Jeg fik ham! Ja, jeg var lige ved at snipe. Han smater her også. Ja, det kan jeg høre, men jeg kan ikke se noget. Let's go. Jeg kan lige få ham vildt smukke. Jeg er ingen der hvor han var henne nu. Der var ikke ligesom den anden der, hvor jeg sådan kunne line det op. Majs. Jeg går lige majs. Jeg kan ikke huske, om du er blevet spurgt. Nå, okay. Altså, ja, det er bare hvis du... Ja, okay. Nu ved du det. Hjælpig da. Altså, han er da virkelig... Kan han tage sig sammen? Og, altså, enten, han skal finde ud af, om han enten vil fight, eller han ikke vil. Skal vi over til ham? Ja. Han har et portfolio. Spændende. Jeg kommer lige med. Han går ned, tror jeg. Ja, han går ned.
kæft, han er da en pussy, ham her. Han er sat med laseret. Er dit skin på, Nuffy? Kønne mener du lige, du tager det der? Jamen, jeg er skudt sådan lidt i panik. Men ja, det gør jeg. Jeg har make it. Jeg så bare, det var dit skin, tænkte, han skal dø. Wow. Dogs. Så sådan, og man skal være sikker på, at ingen er så kigget. Så tog han lige skud og satte ham bare tilbage i sin boks. Han troede, han var rigtig sneaky. Ja, det var han ikke. Jeg havde noget spændende. Grappler. Wait. Jamen igen, jeg kæmper mig for at komme over til den fucking grappler. Nå, vil du have den? Værsgo. Ah, nej, det er fint. Oh. Hov, lige heroppe den anden side. Død. Nice. Det var sgu en anonymous. Er man bare nok, Jørgen, ikke? Død! Okay. Fair nok. Nu der med død! Ej. Three times. Han er ved. Oh, knocked. Jeg kan ikke bygge. Du havde at se. 22 gange mere endnu. Oh. jeg sad fast her. Jeg kan ikke gøre det meget. Cracked. Okay. Jeg har lige noget skjold her med. Oh, shit! Ja, det... Lazy cost, det koster et farligt sted. Og der er også en længere ned mod Haunted. Hvad hedder det? Haunted, det var på det gamle map. Jeg prøvede at wallbang ham der. Ja. Det var også et dejligt sted. Eller det var faktisk lidt pis lort, men nu savner man det lidt alligevel. Jeg kunne lide det der, hvor droner der. Ja, det er rigtigt. Du kunne lide alle steder med droner. Det er bare fordi, det var en anden farve på mappet. Der skal vi hen! Det var to mand nede sydvest. Fisk. Han sidder og kigger med sniper. Godt at være. Hvordan sniper han så hurtigt? Er du minis? Ja, du kom der. Jeg går lige, så der kan man loot ham. Ja, jeg er lukket med at tage den sniper, du lavede. Jeg havde den ikke. Altså, mate, hvis du bliver ved med at spise det der, så skyder jeg dig bare igen. Ja, jeg bliver spiffet. Han lander fucking ned bag os. Er en bitch. Jeg er død. Jeg har 1 HP, jeg rammer lavaen, og dør. Så de sådan vand, og så kom op efter os, og så bare pick af alt, vi har haft. Ej, nogle bitches. Mate. Ja. Forstår nu? Forstår du? Har du spillet Counter-Strike? Jeg tager! Okay. Godt nok. Og så bliver væk bare spammet. Ja. Ej, det er jo altid i Vector Fox, fordi de sidder der. Launchpadderne kan ikke være det. Ej, de har også haft... De er utålmodige nu. Den ene gjorde for. Okay. Super. Body block. Fucking you. Ja, 100 af. Red svampene, kynde! Ej, det når vi ikke. Jeg redder svampene. Det gør du bare. Jeg bygger lige op til tårnene, siger. Men der er folk op allerede. I kender stratten, Nuffy! Kønne! Oh fuck. Nej, han der. Kønne! Hvad så? Nej, Nuffy. Hold da. Ja, men der er muligvis 2 mand efter mig her, fordi de sad bare og banker ved tårnet allerede. Får ikke lov til at få de mænd her. 22, jeg står oven i ham. Okay. Hvordan rammer jeg? Det skal vi ikke lige komme til at få det der. Er der nogen respawn-baner, nogen kan få dig op i på noget overhovedet? Er du har det lidt svært med lavaen nogle gange? Ja. Yeah. Men du reddede svampene. Ja. Det var også fordi, jeg var inde i en... jeg var inde i en fucking bygning, og så... Ja, fordi jeg ville have en kist. Det var ikke det værd. Nej. Jeg er ved en. Uff. It was Louis. Hvis de ikke har en ekstra riff liggende et eller andet sted her, så tror jeg, det er lidt... Ja, de har en looter. Nej, det ligger der. Jeg har en riff fisk. Okay, nice. Det er bare rift. Skal jeg til at gå hurtigt? Hov. Oh. Det var ikke mit. Se det. Hvad var det for en fisk, du spiste? Du har sådan en crystal effect, har du ikke? Nå jo. Lad mig komme frem af.
Haha, snydt. Prank. Jamen, hvad er der også for noget med alle de fucking fisk? Jo. Jeg må lige dobbelt snipe, for jeg sidder og venter på, og ser om du kommer ind. Jeg kan ikke... Du får lov til. Du skal i hvert fald stå, som du ikke kan blive set nordfra. Nej. Jo. Hvorfor står jeg og kigger, om du kommer ind, så bliver jeg fucking dobbelt snipe. Jamen, det bliver også dobbelt snipe. Det er heavy snipe. Er heavy sniper med? Nej, det tror jeg det ikke. Er det ikke bare den jeg der... Jeg spørger men ja, jeg skal lige se, om han skyder en... Hvad vil han så skyde, hvis det ikke er en heavy? Ja, en heavy. Hvorfor fanden har han... What? Oh. Wait. Modder han? Modder? Ja, vi skal lige se. Det forstår jeg ikke lige, hvor han har fået den fra. Det kan være, han bare kan være heldig at få den i en kist. Jeg er ikke landet endnu. Er du sød, eller hvad? Ham der, han skal fucking dø. Ja. Yeah. Er du sød? Og lad være. Jeg får lige den der. Det var lige væk. Jamen, så hun har skudt folk inden man er landet. Altså, fuck off. Wait a minute, på mig. Jeg står og danser med en i din box. Min buff. Jeg tror, jeg stod der kunne komme. Nøb. Jeg hopper ind i min box. Og kaster pukker ned. Kaster bare lige ned i jorden? Ja, så står vi der og danser. Han danser. Nok. Hehe. Alle lutter røde på den anden side. Hvor hans mester? Jeg føler bare, at jeg knocker folk. Jeg føler ikke, at jeg... Nej. Oh, man. Jeg tror, det er vores svar. Jeg ved ikke, hvor han er. Han er nede under her, Nasta. Jeg har også lært nogle smoke tutorials siden sidst nu, okay? Jamen, det er godt. Ja, prøv at se her. Vent, hvor lad... Okay, så man sigter op på bananens øje, ikke? Bananens øje, ja. Ja. Så kan bananen ikke se noget. Han er faktisk forsvundet. Kæft, er du gæld, mand? Det er noget trylletræk, jo. Så er man gået ned og tjekke kælderen, eller dør jeg ved det. YOLO! Det er faktisk rigtigt. Det går. I Fortnite, der kan man så lige tage et game mere, hvis den er. YOLO, indtil du bliver respawned. Prøv, at det virker, for det virkede ikke et andet. Det skal testes. Jeg tror måske lige, jeg kan nå den. Nej. Jeg kan ikke nå den. Ej, det er... Helvede. Jeg fik et... Okay. Jeg var tæt nok på til ligesom, at registrere, at blev ramt, men ikke nok til at komme ind i den. Snipe. Okay. Det er jeg ikke tilfreds med, det der. Ja, du burde være død. Ja, 4 HP. Du er død nu. Jamen, du er død. Er det ikke skaden ikke 20? 15. Så er du ikke død, kun. Har du også den der health bar derovre på en af bygningerne? Nej. Okay, controller player! Okay, det er controller player. Gør lidt damage der. Så skal I løbe med at skyde sådan efter mig. Skyd ham efter ham der. Han venter. Tifun! Han sidder, han tror man kan wallbang. Go on lad. Go on laddy. Er noget healing? Jeg ved ikke hvad jeg laver her. Du er død. Jo, jeg troede medkit det der. Jeg er død. I kunne godt lige have traded der. Eller? Den brifter simpelthen. Ja, så er jeg jo 12 skud til at laser med her. Ja, GG. Ja, der var ikke meget at gøre, der mangler sgu noget HP der. Ja, det var sgu meget flot spil, ellers kønne. Det skal jo have. Nej, men det kan jeg have længere. Det er faktisk en god mulighed, ja. Du.